Vi fortsætter vores lille kursus i statistik, og i dag tirsdag, der skal vi lære lidt om forskellige typer diagrammer. Jeg har her et udsnit af tre typer diagrammer, som I skal se på og lære at kende. I kender søjlediagrammer, for det er dem, vi har brugt stort set hele tiden, lige siden vi lærte om diagrammer. Søjlediagrammer er kendetegnet ved, at de forskellige søjler ikke hænger sammen. Der er ikke nogen sammenhæng mellem, om Ida læser 60 minutter om ugen, og Lars læser 45 minutter om ugen. Lars kunne lige så godt læse mere, og Ida det samme. Det vil ikke have nogen betydning. Der er altså ikke nogen sammenhæng imellem, hvad den ene søjle viser, den anden søjle viser, og den tredje søjle viser, bortset fra, at de måler på den samme ting. Cirkeldiagrammer. Den bruger man, når der er en sammenhæng mellem tallene. Det er tit, hvis der er en eller anden idé om, at der er en samlet mængde, man skal kigge på, og hvordan fordeler den mængde sig så imellem noget. Her er der tale om eleverne i 4. V, som skal i skole, og så hvordan de kommer i skole. Nogle tager bussen, nogle cykler, nogle går, nogle bliver kørt i bil. Det der er pointen her er, at hvis der er flere, der cykler, er der færre, der går eller bliver kørt i bil eller tager bussen og omvendt. Og det gælder jo for alle tingene. Der er den samme mængde elever at tage af, så kagen er ligesom har en bestemt størrelse. Derfor er der også nogen, der kalder det et lavkagediagram. Endelig har vi et kurvediagram. Her er der sammenhæng mellem tallene. Forstået på den måde, at der er en udvikling fra den ene observation til den næste observation. Her er det temperatur, det handler om. Og man kan se, at om mandagen har der været 5 grader, så må man jo formode, at der også har været en temperatur hele vejen fra mandagen. Den er sikkert målt kl. 12. Hele vejen fra mandagen kl. 12 til om tirsdagen kl. 12. Det sjove her er så nok, at den er jo nok ikke bevæget sig sådan. Den er jo nok gået noget nedad, fordi at det er blevet nat, og det bliver koldere om natten, mens den går højere op til kl. 12 næste dag, hvor den så begynder at flade ud og blive køligere igen. Så der må forventes, at der er sådan en eller anden form for bølgende bevægelse imellem dagene, og ikke tale om direkte forbindelser. Men alligevel vil der jo nok være en eller anden form for forbindelse. For hvis vi bevæger os hen imod sommer, ja, så vil der jo blive varmere og varmere dag for dag. Så hvis man måler sådan her, vil det generelle mønster nok være, at kurven bevæger sig opad. Og det kan være det, man gerne vil se, hvad makstemperaturen hver dag er. Så, søjlediagrammer, når der ikke er nogen forbindelse imellem observationerne. Cirkeldiagrammerne, når der er ligesom en bestemt mængde at tage af, som så fordeler sig på nogle forskellige ting. Og kurvediagrammerne, når der er en sammenhæng imellem tallene. Sådan kan man bruge de tre diagrammer. Jeg håber, I kan bruge den her lille video til noget, og så må I hygge jer med matematikken.